lidt Minecraft sammen med mine skolekammerater fra fucking... YouTube. Ja, du skal selvfølgelig sidde og afbryde mig, det er fucking smukt, det der. Bøsserøv. Ja, jeg sidder her og spiller med The Justice Hobbit. Det er Justice, det er et C, ikke et K. Så The Justice Hobbit. I Minecraft, som I nok kan se. Altså, ja. Din homo. Stay away. Nå. Hey, I'm masturbating, bitch. Nå, ja. Jesper, skal vi komme i gang, eller? Det kan vi godt. Altså, vi havde optaget før, men fordi at jeg ikke havde noget fucking pille på min optagelse, blev vi så sat forfra. Det er sådan, at nogle gange går, når man bruger BS, men altså, det må man jo leve med. Du er så dum i dit hoved, mand. Altså, gå da væk. Gå da væk. Jeg rammer dig! Gå da væk. Jeg rammer dig ikke næste gang. Se om du kan ramme mig, Kom nu. Okay. Fuck nu væk. Du spurgte om jeg kunne ramme dig, så skal du fandme ikke slå efter mig. Så spurgte du bare om jeg kunne ramme dig, det gjorde. Lad os se, hvad fanden laver du, din bøsse? Okay, stop. Okay, hvad skal vi? Jeg følger efter. Dum. Skelettet. Okay, det lyder lidt som en helikopter, synes jeg. Det er en endermand. Hvis du kigger på dem, så går de til angreb på dig. Fordi du er så grimme. Altså, du skal gøre det lige der på... når den er åben, så er det lige på den der åbning der. Altså på åbningen? Nej, så her på hængslet her. Nå, der, ja. De der endermænd, dem kan jeg ikke lide. Kan de komme igennem der? Altså, de kan teleportere, så de kan komme ind i huset, ja. Som jeg kan høre, så er det sådan lidt pivskid. Hold da kæft. God tak for sværet. Pæs, du fik det igen. Det var altså mega åndssvagt grin. Hold da kæft, Nate. Og vil du gerne have dit armor igen? Nå ja, tak. Hvor er du? Der. Er du klar? Hyser. Det var det eneste, jeg havde. Sådan der. Vil du også gerne have dine fakler og dine vandmeloner, det der igen? Ja, det vil jeg egentlig gerne. Jeg skal bruge det til at lave farm med. Og du får også lige noget jord. Jeg havde... gå da væk! Det der får du også. Jeg havde... Ja, det er noget, jeg skulle bruge. Jeg kom til at tænke på... Skulle du også bruge sten? Nej. Nå. Jeg kan bare smide kisten. Jord, hvorfor fanden fik jeg det igen? Jeg skulle ikke bruge det. Hold dig væk. Hold dig væk. Ja, Never! så lægger vi det i kisten, hvis vi nu skulle få brug for det. Ja, lad os, det er en god idé. Hold det kæft. Gå da væk! Din homo! Jeg rammer herfra. Jesper, lad nu være. Lad nu være. Okay, jeg skal lige ned. Hvordan fanden er det nu? Hvis jeg kunne det var... nu man laver en kiste, Som det jo kan jeg aldrig huske. jeg ikke må være sjov. 2, 3. Hun forstår ikke ungdommens humor. Hvordan er det nu man laver... Og det var min så ekstremt åndssvagt grin. Jesper, hvordan er man laver kiste? Det kan jeg ikke huske. Det er 3 planker i rundt om, undtagen i midten. Ja. Der er den der mand! Du ser planker, ja, okay. Skal jeg fucking meget i Enderman? Hvor er han? Er du død? Jeg bliver lige af en gang. Fuck, det sker meget. Det gør han sgu nok. Altså. Lad blive her, de skid! Hvad? Så nok er den, og så får jeg fucking ikke nogen enderpearls ud af den. Så har vi en dobbeltkiste. Nå. Ja. Så den flyver fast på min hånd. Nå, det var synd. Så lukkede jeg på mig selv. Hvad? Jeg lukkede fucking døren i hovedet på mig selv. Nej, jeg lukkede den. Nej, jeg har ikke lukket den. Jeg lukkede den. Jeg lukkede den. Jeg lukkede den! Lad os se, jeg har ekstremt lidt liv tilbage. Ja, okay, 3. Har du brug for mad? Det havde jeg. Hey, jeg havde også noget kød, Lasse. Nej, jeg havde selv noget kød. Ja, men prøv at dele det op i 2 så i hvert fald. Okay, så får du 6 stykker af dem. Ja. Der.
Jeg skulle til at sige, hvor de skal gøre af. Jeg går ud og finder træ, Jesper. Ja. Et eller andet sted må der være et eller andet træ. Der er træ mellem mine ben. Hold nu kæft. Bile. Det var det hul, jeg lavede med en creeper. Det er ikke bare fint, altså. Skal vi ikke lige gå ud og kigge på det? Det smukke hul, han lavede. Ja, prøv at se det. Kom herover. Lad os sidde og sige det smukke hul, han lavede. Ah, Eller det smukke hul, han lavede. Hvad ved jeg, ja. Ja. Er det ikke bare flot? Altså. Jo. Prøv at se alle detaljerne både her og her. Ja, kæft. Og Skal så lige vi- de der 2 klodser, der er væk i midten der. Hold kæft, hvor er Vi det skal flot. så ikke lige blive flashes hul. Hold da kæft. Hvad fanden laver du? Det kilder i min... Jeg skulle Jeg så sige, tror, den ligger der igen. jeg skulle så sige, det kilder i min røv. Nå. Ja, Det kilder så dejligt i min Jesper, røv. der er gået 6 minutter nu. Ja. Det er sådan, som tiden den flyver. Så YouTube, det var alt for den her gang. Husk, like, subscribe, del. Kig på Lasses kanal. Der vil jeg lægge link ned i beskrivelsen. Og gå ind på serveren her. Der vil også ligge IP ned i beskrivelsen. Og skriv en kommentar, hvad I synes om videoen, og om Lasse skal være med i flere videoer. Så ja, vi ses næste gang YouTube. Hygge hej sig. Vi ses YouTube. Som en person. Like og subscribe mig, tak. Altså, jeg vil altså rart. Vi ses.